T her, og nogle af jer ved, at jeg elsker Justin Bieber. Han er så sød, han er så flot. Det eneste problem, han synger som tøs. Og det kan vi måske rette op på her. Jeg har taget min M4A1 Submarine med, og nu skal vi lige ridse ham lidt. Så nummer 2. Så. Nu har jeg noget lidt mere spil. Jeg glemte lige min blok. Skal vi selvfølgelig også lige hjælpe Justin på vej med, ikke? Så tager vi. Gasvåben er meget dårligt sådan noget vejr her. Men noget der ikke er dårligt vejr, det er sådan nogle ting her. Det er dejligt. Jeg vil ikke fortælle jer, hvad den her bare er. Men jeg vil vise jer, hvad det kan gøre. Jeg har også lidt ekstra med. Justin, ej, du bliver ikke vred. Det er også fordi du er en pige, så ja. Og så skal jeg også lige finde noget andet vand her. Jeg havde den i baglommen. Dejligt. Skal vi se, hvad der sker, når jeg tager lighter på ham? Nej, det hjælper ikke. Zombie! Nå. Jeg ved, om han er død. Se med næste uge, hvor vi kigger på Selena Gomez for eksempel. Dejligt!